Vi starter hernede, hvor det så er væsken, den så har vi lavtrykket, så kommer vi herop, og så bliver det så varmet op af solen, så væsken den bliver så til damp herop, og så bliver det så komprimeret sådan foldet sammen til, at det så er meget damp. Og så heroppe, der kan du så bruge det til for eksempel at skulle køle en kølertank ned, hvis så at det varme mælk, det så skal så have noget til at køle det ned med, så det skal varme noget andet op, så det skal så, kan man for eksempel bruge det til at varme vand op. Og så fortsætter vi hernede, hvor det så bliver lidt køligere, og så dampen, det bliver så til væske igen her, hvor det så er højtryk, og så bliver det så til lavtryk igen, og så fortsætter vi egentlig bare sådan rundt.